det er fodboldkamp i dag. Det er stor, og den store en. Ja, jeg tror godt, det kan. Okay, hvem starter? Det gør vi. Det kan bare starte. Vi spiller kun 3. Jeg har det der mål. Nej, jeg har det her mål. Vi spiller 2 halvleg. Men hør her. Vi spiller på 2 halvleg. Først til 3, så er der halvleg. Og den næste får 6, så er færdig. Og så kører vi. Okay. Og jeg er mål. Okay. Sådan der. Ej! Nej, 2 redninger! Nej, stolpe! Ja, 1-1. Ej, græsset er fandme vådt. Ja, min bukser. Ej, shit. Det er lige meget. Jeg siger ikke til min klasse. De sidder på bukser. Åh! Den er igen! Op, Sars, op! Den er inde. Sars, nu må du altså ikke komme ned på jorden mere. Nu redder jeg. 2-1. Skyd! Skyd! Spiller din modstander en kædespiller? Ej, det der, det var dumt. Sars, du skal gå med op, tror jeg. Jeg har det fint. Du må ikke sætte Nej! Ja! Så er der målspark. Hvad? What's up? What's up? Holy, det er vildt det her. En god kamp. Ej, hvorfor? Hvor fælder mig? Stop på. Det er nødt til at være skider. Ud til os. Nej, ikke derinde, der kan ligge ud. Nej! Ham målmanden, han er for hård. Han skulle sejle målmanden. Ah! Takke! Ah! 2-2! Ja! Vi skal være foran i første halvleg. Nej! Jeg har flateret. Nej, stolpe! Ja! Halvleg! Nej, så skulle lige den. Du tager den der. Ej, Anke, tak skal du få. Nej, det der mål er annulleret. Nej, Jo. nej, 3-0. Nej, 3-2. tak her. I starter. Tak her. I starter. Tak her. Du mål dernede. Ja! Selvmål! Nej. 4-2. Jeg troede lige. Nå, der var ikke nogen tillæg til stedet. Nej, det gav det ikke. Kampen var ikke engang i gang. Og jeg sætter lige musik på. Nej, nu må det være. Jo. Nej. Det var godt. Skal vi ikke have hårdt? Nej. Det er hårdt, det her.
Det er hårdt. Saks, det er et stort mål, du har nu. Godt sige det. Det bliver svært. 21. Drenge DK. Ah! Åh, mand! Det gælder. Men vi laver lige en ny. Jo, 4-3. Der er hjørne her. Der er hjørne. Spil dig Saxo. Spil dig Saxo, mand. Så vil den ikke engang være op. Saxo, kom op. Du skal ikke spille dig. Det er jeg. Okay. Spil dig. Spil dig dog. Ja. Åh, der er selvmål. Nej. Au! Ja, der er hjørne. Igen, nu render. Ej. Hvad er det, du er? Hvad? 4-3. Ah! Selv hænder. Jeg kan ikke hente den. Nej! Nej! Ja! Åh, mand! Shit, mand! Sidste mål. Ej, men du er for dumt. Du skulle sgu have taget stille og roligt, mand. Du skulle have spillet i Saxo. Spil i Saxo. Åh, mand! Nej! 5-5. Haha. Nu skal du fandme ro. Alt, hvad jeg kan nu. Det er 5-5. Det sidste mål. Så færdigt.
Rund målmand. Det er lige ved det der. Der skal de give noget. Du må ikke have den. Det var sgu fedt.